Også var virkelig noget. Ej, også det der kapsyn, vi skal lave, det var mega kedeligt og sådan noget. Vi står ikke, hvorfor de gør det. Vi står ikke, det heller ikke. Nord! Wallah, hende der luder den, ikke? Hun har skrevet til Hassan. Hvem? Wallah, hun har. Fucking luder. Hende der luder hun. Wallah, hun har. Hvem her? Ja, det er stadig fint nok. Det er bare ikke kedeligt. Heller pige, kan ikke rykke. Skal du skrive til min? Jeg har ikke skrevet til din kæreste. Jo, du har. Jeg har jo set det. Du kan ikke beskylde Jo, mig for noget, hun jeg har ikke set det. Min veninde har set det. Hvor skal du stå og lyve for mig? Din veninde, hun skulle have løjet for. Nej, hun gør ikke. Men hvem tror hun er? Hvor skal du sige, at min veninde lyver for mig? Det kunne hun skulle have sagt. Nej, hun gør ikke. Er du dum eller hvad? Det kunne hun da sagt. Fucking dansker, Jeg har ikke gjort det. Jo, du har. Hvorfor du skulle du ved, komme og ikke sige, bare hvorfor sige, skulle du hun stå og lyve? Fucking luder. Du fandt mig selv i luder. Det er fandme ikke mig, der har skrevet til Jo, det er kræfter, hun har set det. Ej, kom, jeg har problemer. Med hvem? Hende der lyden, der skriver til Hassan. Okay, jeg kommer nu. Fucking kælling. Fuck lov. Hvad laver I? Hvad laver du? Fuck, så skriv til Hassan, laver du? Hvad laver I? Fuck, ikke skriv til ham, mand. Hvad laver I? Fuck, luder. Hold din kat til mig, hvad laver du? Og siger til fuck, hvad laver du? Jeg kan ikke sige sådan noget til mig. Fucking luder, mand. Fucking kælling. Vent venligst. Det er fordi min veninde, hun blev overfaldet af nogle piger, og de kommer bare og begynder at tæve hende. Vi er i Albertslund. Politiet kommer!